siger? Jeg siger... Ja, vi kan få sådan en sang. Jeg elsker mig selv. La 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 la. Det er godt. Det er godt. Det er godt. Nej. Det. Bare. Hvad er der? Som et år. Er det ikke sådan et skridt? Jo, det stritter. Jeg vidste det. Så er det hver morgen. Hey, kan du huske det, Oscar? Nej, det var du jo ikke med til. Men altså, Oscar, da vi var ude til tennis, der lavede vi S, P eller K, så valgte han K. Og så efter, så skulle han... Okay. Okay, jeg kan ikke... der foran alle pigerne. Ja, og... Gjorde det. Nej, det var en vips. Det var en flue. Det er helt præcis det samme. En vips og en flue, det er det samme. En vips, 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 en vips. Så er der vips over det hele ud til min mor og morfar i deres hus. Det skal jeg meget. Men jeg tror, det er det hele. Ja, siger vi. Det er rigtigt. Okay. Ikke at fluer. Nå, det. Så er det fluer, det var lige så sådan som en bil. Og det. Ja. Den elege. En flue er lige så farlig som en bil. Det er jo nærmest umuligt at en flue, den kan. Ikke eller blive af noget, hvad det er. Det er allerede gået 3 minutter. Så pokker, hvad sker der her? Hvad er der? Hvad er det? Det var dejligt, at du siger fluer. De er så farlige, så hvad er det? Ja. Ej, det er bare hvidt, men jeg mente det. Okay. Og begynder at din sang. Ja. Jeg elsker Britta. Jeg elsker mig selv. La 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 la. Jeg elsker mig selv. La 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 la. Ja.
Din derhenne. Det har jeg også. Det er allerede gået 5 minutter og snart 6 minutter. Wow. 6 minutter lang video. Er det ikke rekorden? Det står bare, at den er gået 6, ikke også? Ja, den er allerede gået 6. Jeg vil gerne filme indenfor. Halløj. Hej. Rundt her. Hvad? Han Jeg kunne ikke engang kende ham. kører heller ikke. Et bjørnehus. Og der gynger. Halløj. Der er nok batteri, der er helt fuld batteri. Nej, tak. Jeg gider ikke.